Peter, hvor skal du sidde på en sten? Det er lidt møsset. Lad nu være. Du er så Det skal godt nok meget her, mand. Lad være, Peter. Lad være! Ulla, lad være! Nej da. Ulla, hun gider ikke, der kommer en våd plet over det hele herinde. Hvor er du Ulla? Ja, han er ulækker. Hvor er du ulækker? Du kan godt lide den, det siger. Og det var et godt kamera. Det var... Nu siger vi har det var helvede til. Det gør sådan der, mand. Nu skal vi være dit. Øj. Mit så. 5 megapixel. Ja, du er sød. Det er ligesom kineseren. Stop. Nej, jo. Det var noget. Jeg kan ikke lide dig. Lad være! Anastasia. Lad være! Det er soks ret det her. Det de kommer på Facebook. Det kommer ikke. Det kommer på Facebook. Det var stenerne alt. Fuck, det er en lang film med upload. Nej, du skal... Du skal på YouTube og Facebook og hele året. Nej, Bliver det famous video. Det kommer op på YouTube og på Moskva. Det bliver Ashtag fra New York til Moskva. Det kan du godt op. Det er ret stenerne, det her. Jo. En noob 70. Det er rigtig pinligt. Det gider ikke godt at sige. Det var faktisk god kvalitet, prøv at se. Nej. Det er på en god kvalitet. Ja. Man kan virkelig se Bullas ansigt. Det er virkelig ja. Og man kan godt se, at Natasha er lidt for meget omkring. Ja, Natashas ansigt virkelig er grimt. Det kan man virkelig godt se på det. Lad nu være. Hun er kørt. Hun er så flot. Ej, jeg føler mig virkelig skræmt af det her rigtig meget. Hvor kører den her bus? Jeg vil ikke sjovt se videoen bagved, så den siger, Babyborn, Wave, Natasha. Jeg har også lige den forsvar. Jeg kan godt lide det. Nej, det kan jeg ikke, Ulla. Jo, du kan. Så er du glad for, at jeg ikke slået på dit knæ nu? Hvad gør du det, så skriver jeg pikken af dig? Jeg kommer der bare. Du er så sød. Ej, det var. Ja, totalt. Nu er det ikke sjovt længere, nu må du gerne slippe mig. Nej, jeg vil ikke. Hvor mange er dine 2 minutter på 2 minutter? 27. 2 minutter. Så har jeg ikke et sov her eller så? Jo. Har. Det er fordi Natasha den prikkede den der. Giv godt lade være. Det var den der. Lad være. Salgsting der, den gav mig et sov, tror jeg. Ej, seriøst, det kan du ikke lige flytte dig, man. Jeg skal min jakke af. Det var fucking det alt. Lad være, gå med de film. Gå med de film. Det der buller, nu synes jeg ikke. Lad det være, jeg hader det der. Jeg har fundet i ryggen af det her. Hvad tror du, jeg gør? Prøv se, man. Dine er bare fucking godt. Du se min soks bare, man. Nej. Jo. Buller, lad nu være. Det er ikke, jeg gider ikke holde i hånden. Jeg gider ikke holde i hånden. Buller, jeg gider. Hvorfor? Hun har tænkt sig sådan en skriger, mand. Hun skriger helvede. Lad nu. Nej. Buller, det går ondt. Ej, Ulla, hvad er det, du laver? Buller, jeg gider ikke holde i Hun er jo ikke vant til at få det så hårdt, vel? Buller, jeg gider ikke. Få den hårdt i hånden, eller hvad? Ja. Buller, jeg vil kun holde med dig. Hold i hånden med dig. Jeg vil gerne holde hånden med dig. Jeg gider ikke med dig. Det ligner bare sådan en klump skød. Jeg gider ikke. Jeg vil ikke. Du skal. Jeg vil ikke filme. Jeg vil ikke, jo. Du vil ikke filme mig. Lad være, Pelle. Fuck, du er syg. Lad nu være. Det er lidt sødt og fandme, så jeg kan Det få noget af din nuke, man. Det er ikke min ret. Altså, Pelle. Mark ikke. Ej, det fungerer du. Jeg vil også Pelle. Det er også filme. Så laver en remix inden på YouTube. Jeg må smuldre. Ja, jeg sætter den der. Hvor den siger, lad være, buller. Jeg sætter sådan den der, jeg sætter musik på, og sådan noget. I like big butts, så det kan like. Jeg gider ikke. Nej. Nå. Jeg gider ikke. Hvorfor ikke? Ja, fordi man kan ikke se mine øjne. Lad være. Hvor er lige læse der? Din næse. Kan du ikke lige lave om snart? Ja, det er godt film. Ja. Filmer I lige nu, hvor den går det, mand. Se et skjult kamera. Men ikke se mig. Nej, jeg vil ikke. Det er skjult kamera. Nej.
de er ikke op. Jeg har siddet og fået dit ansigt med. Lad nu være, mand. Jeg kan have masser med. Det er ikke sjovt. Øj, øj, øj. Øj, øj, øj. Det kommer på avisen. Øj, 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 øj. Kom så, Buddha, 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 Buddha. Gør det, gør det, gør det, gør det. Nej, jeg skal sgu dig det. Filme nu. Ja, 5 minutter og 20 sekunder. Lad være med at smide på. Du kan godt lide det. Hun kan godt lide det. Bare lad være. Mine, vil du hjælpe? Lad det flytte den der. Åh, hvor er det i hånden med det her? Jeg fandt det benet. Så sødt. Lad nu være, men jeg er ikke. Lad være. Natasha, sig noget til Natasha. Natasha, sig noget til Natasha. Det var tyk, hun er. Prøv at se Pelles hår. Tyk hun er. Prøv at se Pelles hår. Se Jon. Jon er tyk. Ja, Pelle er grim. Jeg gider ikke. Hvorfor ikke? Jeg gider ikke pisse med dig. Lad være med at Det er filme ham. ikke et svar, vel? Film ham, ikke mig. Film hende hele tiden. Nej. Hun er lidt sexy. Det var fræk, hun er. Overtår du lidt, gør du ikke? Nej. Det er lidt forkert. Det er lidt forkert, Natasha. Det var mit ord. ord. Hvor har du chance til at stikke mig lidt på røven på hende? Lad være. Gider du godt? Lad være. Lad nu være. Hun op. Buddha siger bare, hvad skal der? Nå, det er sødt. Det vil jo gerne, altså Buddha gør jo ikke, han sidder der bare. Nej. Hun kan godt lide det. Nå. Det kan Buddha også, kan man se på. Au! Nu tabte jeg min taske. Giv mig min taske. Det er lige meget. Buddha giver sig See you on YouTube. Også en kære, mand. Jeg gider ikke. Jeg kan ikke lide det. Så du stopper lidt. Say hello to YouTube. Så vil du gerne hello til mig. Så Natasha, hun sætter sig ned, så på sin egen plads, så det går. Natasha, hun sidder på den anden plads. Ja, det gør vi. Øj, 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 det var lige før. Hvor langt den filmer? Den filmer ikke mere. Nej, det er godt. Vi har filmet 7 minutter. Det gider stene så meget. Gå nu, Natasha. Nej, jeg skal på livet, ja. Helle, fuck, Det skal det. Er min telefon ringer, tror jeg? Min. Nej, det gør den ikke. Den er stoppet. Ved du overhovedet, jeg kan være hjemme? Ja, jeg har sagt det bare. Hvad laver du, Pelle? Vi kører midt minut. Nu må du satme styre dig. Nej, vi kører. Au, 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 ikke, au, au, au. Hey, du Tommy. Hvornår er det, vi kører? 3 minutter. 3 lange minutter. Det er bare en besked på mor. Ja, den kan godt lide det. Prøv at se Buddhas næse. Haha. Det var lidt... Det er jeg ikke filmer. Fuck, jeg har sovet i det år. Dejligt. Jeg vil gøre nogle midterbuller. Buddha skal lige... Hvad? Nej, I skal ikke filme mere. Jeg gider ikke kysse midterbuller. Hvorfor ikke? Okay. Vi ved jo alle sammen, du gør det. Nu må du gerne. Gør hvad? Eller, hvad er det for en klam cover, det der? Det er puro. Er det ikke dejligt?